Nu står den ikke længere. Snitsen ikke længere. Ja, du skal lige fortælle mig, hvor lang tid var det, inden det her bliver en antikvitet, det her hotel, sådan så det får sådan en jugendstil-status? Det får de der aldrig. Det bliver ikke? Nej. Bliver det revet ned inden? Artemis-lamper, de er jo meget sjove, synes jeg. Mm-hmm. Nej, det er slet ikke interessant nok. Men er det her kvartersanalyse, eller er det bare fordi, vi kommer et kvarter for sent? Det er det, der er spørgsmål. Det er et godt spørgsmål. Så det vil nærmere... Det kan vi jo så bruge lidt det lader vi stå åbent. Det laver vi. Så er det vel strengt taget en 3-kvarters-analyse. Vi skal lave en analyse her på øl, siger du. Nøje ved hvad? Nøje spiegeldragt. Nå, okay. Har du været der før? Det tror jeg ikke. tager sporvognslinjer, de kan godt lide. Er det her en måde at behandle dyr på? Altså, jeg kommer til at føle mig ligesom sådan en dyretransport. Jeg sidder inde i et eller andet mærkeligt logo. I kan få penge for den. Nej! Tror du kan få penge for det? Jamen, det ved jeg ikke. Altså, når de skal have penge for det, når vi skal... så giver han vel også noget for det. Det tror jeg ikke på. Der ligger også lige et par hænder der. Det er nok også, fordi det ikke kan koste noget, dengang de købte det. Nej, jeg har også mit gamle brudepar nu. Det har du. Det har jeg da tænkt, at jeg skulle bruge igen næste år. Næste gang, du skal giftes? Næste år, nej. Jeg har faktisk rubinbryllup næste dag. Hvad for noget? Rubinbryllup. Hvad er det så? Det er 40 år. 40 år, det er jeg skulle da have overstået for længst. Nu slapper du lige lidt af, ikke? For længst var det heller ikke. Marianne, hun er da bortført fuldstændig. Hun er totalt væk. Ja. Nej, nu kommer hun. Jeg fik den kætterske tanke i går, at det var nok fordi, de var... Altså, jeg forstår egentlig ikke, hvorfor folk de køber noget så dyrt, lige inden de dør. Hvad fanden skal de bruge lortet til? Så bliver det til et dødsbo, og så er det ikke noget værd. Og arbejder får ikke en skid ud af det. Man skal købe det længe før man dør. Ja, det var det, man skulle købe, mens man ikke havde råd. Det skaber jo omsætning. Det er vi i gang med. Kuglerne ud på markedet. Ja. Det må en samfundslærer, der kunne forstå. Er det kuglerne ud på markedet? Oplukker der. Vinoplukker. Ja. Poptrækker. Med en lille fejlkost. Til når du har trukket proppen op, så skal du selvfølgelig lige gøre flasken ren. Der er fandme kreds om detaljer med. Den lille tykke, nej, det er den tykke her, der er sjov. Ja. Ikke? Som hedder Fernando Botero, så er det jo ikke. Jeg troede faktisk, det var en Nej, kolumbianer. Nå. Ja, jeg troede bare, det var en hollandsk dame, fordi hun er lidt kortbenet, ikke? Ja. Det er mere sådan traditionelt jugend. Er det ikke? Jo, hvad hedder han? Jeg kan ikke se ecstasy, hedder det. Ja, det må man da sige. Ja. Og det er en Matisse, der står her, Marianne. Ja. Kom så lige. Ja, og hvad skal den så koste? Den er ingen pris på, det kan jeg godt forstå. Den er 40% i rabat derinde, så vi har slet. Det var med at slå til. Vi skal sgu lige have en Matisse, men hvad siger Strandvejen? Vi køber den sgu. Han er ikke populær på Strandvejen. Det er han faktisk ikke. Hvis jeg vil hænge den op, Hede. Her er der sgu, her står der en Picasso. Nu vil jeg se her, hvor dyrt, eller hvor latterligt det er at være levende kunstner. 40% allerede. 20%, eller 30% hvis man er antik. Og 20% på grafik og bronze. Prøv lige at se, der er jo en Picasso. Det er under ombytning. Er det manden med Strandvejsvillaen der, som siger... Ja. Vil du have den, så får du. Ja, det kan vi godt lide. Kom så med
Det er fandme. Jeg er glad for, at jeg kender sådan nogle rige svin. Det er godt, at man skal ringe på døren, for at kunne komme ind. Det er rige svin. Der kommer der lige ind med en ordentlig pistol. Hende der, hun æder med lækker, synes jeg. Det er hendes ansigt selvfølgelig, der er rigtig lækker. Hun er meget godt sød. Nej, jeg ved ikke, hvor men det er meget godt. Nå, 2.700 euro for de champagneglas, jeg godt vil have. Og selvfølgelig også 11 af. Godt, Marie. Ja, det har han taget. Det er ikke det, vi fik i går. Det her, det bokker. Det er stærkere. De ser i hvert fald rigtig godt ud, de er i hvert fald mørke. Det skal de også gerne. Nej, du skal bare spørge et spørgsmål. Jamen, hvor svært kan det være? Hvem kommer og går på lokaliteten? Hvad siger du, Marianne? Hvem er det, der bor her? Jamen, det er jo velstående mennesker. Det kan du se på bilerne, der holder parkeret. Det var Audi, og det var Porsche. Og så er der en masse gennemkørselstrafik. Og en masse turister, der har været ned til Riksmuseet, men de bor jo næppe. Og så er der jo også nogle små slumhuler et eller andet sted oppe i nogle baggårde, hvor der bor nogle... Nu digter du. Du har faktisk ikke set dem, vel? Så lad være. Vi vil kun høre sandhed. Og ikke nogen fordomme om dyre biler. Nå, hvad er det næste spørgsmål? Ja. Hvad foretager folk sig? Det skal du fortælle os. De er ved at arbejde, kan jeg se, at de kommer cyklen. Der er nogen, der er i gang med afkører. Og der kommer en bil susende forbi. Drikker folk her? En til og en på cykel. 2 cykler kommer susende forbi nu, og det regner lidt. Og der kommer en bil mere. Er det her hvad hedder det? I agttagelser fra et ølsted? Yes. Det er det. Øllet står nede i hjørnet. Okay, hvad er det næste spørgsmål? Direkte live-tv. Hvordan er det klædt? Så Helge, hvordan er det klædt folk her? Det er regntøj, og det er regntøj og paraplyer og regntøj. Og det passer meget godt til det her event. Til en Alfa Romeo. Der er også en med kasket. Der var nogen der med kasket. Der er en, der prøver at beherske en paraply, den er ved at blive svart. Og så er der nogen, der bruger alternative parkeringsformer. Det fik vi desværre ikke med på bånden. Og vi var ved at blive bedre af en bil her. Okay. Og hvad kan vi mere sige? Men vi har ikke mere om deres tøj, vel? Fordi når det kommer et stykke, så har han jo også en hvid skjort på og korvebukser. Ham ser jeg vores chef. Der kommer en lille scooter. En lille scooter, ja. Vi har ellers ikke set noget. Nej, ikke noget Nu skal jeg næste spørgsmål. Der er ikke noget opsigtsvægt. Alder og køn, Jonas, det skal du fortælle os. Alder og køn, hvad er det? Ja, men der er mange af dem, der kommer forbi ude på gaden, som ser ud som om, de er i 20'erne, så det er jo formodentlig studerende, der kører frem og tilbage til universitetet. Og ellers er der jo også dem, der har butikkerne her i området, det er jo lidt ældre segment, hvor der er mange antikvitetsforretninger og gallerier og sådan noget der. Det er jo typisk nok folk, der er lidt ældre end det. Men ikke mange børn. Vi har ikke set den eneste unge. Nej, det er det. Det er den korte version. Vi har set en del pensionister, men ikke nogen. Nå, hvad har vi mere? Har der også været en hund? Ja, på cykel. I en cykelbord. Okay. Med paraply over. Sådan. Yes. Hvad har vi mere? Hvilket arbejde har de? Hvilket arbejde har de? Er der nogen, der laver en skid? Det er der ikke. Det er pensionister alle sammen. Det var det, jeg fortalte om. Ja, de er vel... Godt, så går vi videre. Næste. Næste spørgsmål. Hvilke lyde og lugte registreres? Lugter af vand. Der lugter vand, men det er fordi vi lugter af vand, og så tørrer vores tøj, og så kommer det til at stinke. Så er det ikke sådan? Statusopdatering. Man kan se Vi har flere til det. Siger du? Man kan se blå himmel nu. Nu kan man se blå himmel. Kan du se blå himmel? Der er blå himmel herude, du. Er du blåøjet, er du? Hey, han er blåøjet! Trafikale forhold, siger du, Helge. Jeg siger, de er kaotiske, ligesom man sidder herinde på et dejligt og hyggeligt værtshus, så lyder der et kæmpe brag, fordi en åndssvag varevogn kommer bakkende lige ned ad hoveddøren. Hvorfor kom den brassen herned?
Jamen, han holdt heroppe på en bro, og så har han glemt at trække håndbremsen. Så kommer han drønende hernede og smadrer 4 stole og en glasverand udenfor. Og Britta var ved at komme klemme. Britta var i... Ja. Hvordan var det? Ja. Britta, hvordan var det, du gjorde med hænderne? Britta, da du hørte brag, hvordan? Ja, rensningsstolen med hele de ansigter. Sådan, ja, men det tror jeg, det var meget illustrativt. Det var meget kridt på skrig. Okay. Eller hvordan var... Han kommer han igen. Og så kommer han ikke engang alligevel. Shit. Det var falsk alarm. Havde det indflydelse på vores taxaregning? De trafikale forhold. Vi snakker om de trafikale. Jo, det havde de nok. Jeg tror, vi kunne have sparet en euro, havde der ikke været så mange trafikpropper. Jeg tror du kun, det var en euro? Ja. Tror du også, det var en euro? Ja, det er jo sgu mindst en euro. Var det en euro? Ja, det er omkring, men han kørte godt nok ind over fortovskanten. Jeg synes, det var kreativt. Det gjorde han. Ja. Vi hoppede op og ned i bussen. Og han kørte i sporvognslinjen, ikke? Sporvognsskinnerne, Ja. Men jeg tror gerne, de må bruge dem. Altså. Det var kun taxaer. Det er da meget smart. Bare de kører en rigtig Nu sad jeg sådan der, jeg kunne overhovedet ikke se noget, fordi jeg sad og kiggede ind i nakken. We are teachers from Tønder. That is a small town close to the German. South of Denmark. Yeah. But the interesting thing is, what are people rich here to live here? I mean, are you rich? No. Can I ask you? Are you rich? I don't live here. No, you don't? Okay. But why are you here then? Why are you here? Just because of the beer? Most 1, 2, 3 times a week. And I worked here some time ago. Okay. But this is a very interesting neighborhood. It is? Yeah, this whole neighborhood here is specially built for the French Huguenots. Okay. And you can see it because in the streets here and there, small streets, they're all houses with basements. And they worked there. Okay. They were lace makers, velvet makers, hat makers, glove makers. And then it was specially built for them. Okay. So, Why is the name the Spiegelkracht and Spiegelkwartier? I'm not sure. Spiegel is the name for mirror. Yeah. But we also had in that time a mayor called Spiegel. Okay. It might be. I'm not sure, maybe called after the mayor. But his name was pronounced with an H in it, I think. Okay. But the Dutch word for mirror is Spiegel. Oh yeah. Is it expensive to live here? Is it? Yes. Especially when you're not in those little streets, but especially when you live on the canals. Yeah. This one is the cheapest of the 3. Okay. The one further, Geistersgracht, is more expensive. The most expensive is the 3rd. The Herren, yeah. People who lived there, 1600, so 1650 and so on, they were so terribly rich. Yes, but how is it today? It's what would a flat cost here? Do you have an idea of that? To have a nice house here, the whole house. Yeah. Oh, that must be 1.5, 2 million. 2 million euros. When you get the Herengracht, but most of those houses are bigger. Yeah. 10, 12 meters wide. Yeah. To have one there, it can go up to 4 or 5 million. Yeah. But do you know what would it cost to get a small room, just a room for a student or something like that? Could they live here? No. They cannot pay that. Not many. No. They can't afford it. Okay. And the people who rent a house here or buy a house here, they have money, so they don't let a room to a student. No, that's true. Okay. But is it the neighborhood, when you think of the antiques, Yeah. are they expensive here or what is it? Yeah, certain shops
Yeah. They're getting less and less and more common shops. But for 10, 12 years back, almost every antique shop is very expensive. Yeah, okay. And still, when you take the antique shop here and you order, oh, it's easy to go in there and go out there 4, 5, 6 million. Okay. Money. Yeah, okay. Yeah. Can you help me get some cigarettes? Oh, that's interesting. That's interesting. Because de her huse, de koster mellem 1,2 og 2 millioner euro. Eller euro. Marianne, fortæl så, hvad mener du om den bil? Den er ret pæn. Den er italiensk. Og dur den til noget? Koster den nogle penge, tror du? Den koster nogle penge, ja. I Danmark vil den koste 1,5 millioner, tror jeg. Er det rigtigt? Okay. Det var fandme så meget, man kunne. Har I fået mad allerede? Hvorfor fanden får vi ikke noget? Det er i orden. Sikke svineri. Det ser ud, det er nogle gode fritter. Man har sagt, at normalt ikke lade mad, men med de hjerter. Nej. Jeg havde også